det her step, der er målet at flytte de gule kantbrikker rundt her, så de alle sammen matcher i farve ud for centerbrikken. Så her har vi orange-orange, grøn-grøn, rød-rød og blå-blå. Så det er målet i det her step. Og du kan komme ud for tre forskellige situationer. Den første og den bedste, du kan komme ud for, det er, at alle fire gule kantbrikker, de har flyttet rundt helt korrekt, så alle sammen de passer. Og i dette tilfælde, der kan du bare gå videre til det næste step. I de to andre tilfælde, der kan du komme ud for, at der er to af dem, der passer, og to af dem, der ikke passer. I det her tilfælde, så er det de to, der passer, de er over for hinanden. Her har vi den røde, der passer, og den orange, der passer. De er over for hinanden. Og i det her tilfælde, der skal du holde tegningen sådan her, og udføre den algoritme, jeg vil lære dig at lære om lidt. I det andet tilfælde, der er der ligeledes to, der passer, men de sidder ved siden af hinanden. Og de to andre modsat for, at de passer ikke. Hvis du er ude for den her situation, så skal du holde terning, hvor de to løste her, de peger ud til højre og væk fra dig selv. Så sådan her. Hvis du har den her situation, så skal du udføre algoritmen to gange. Så 1, 2, og så får du et gult kryds, hvor alle kantbrikker de passer. Hvorimod hvis du har den her situation, hvor de her to, der sidder sammen, de matcher, så skal du kun udføre algoritmen én gang. Vi starter med den her. Så den skal vi holde sådan her, og så udfører du algoritmen. Højre med udad, toppen med udad, højre mod udad, toppen med udad, højre med udad, to top, højre mod udad. Sådan der. Og som vi kan se nu, så har vi to her, som matcher, som sidder ved siden af hinanden, og de to overfor matcher ikke. Og fra det her eksempel, som jeg fortalte før, så skal man holde terningen, så de korrekte brikker de peger ud til højre og væk fra en selv. Så det vil vi så gøre nu højre og bagved. Og så udfører vi den samme serie af rotationer en gang mere. Højre med udad, toppen med udad, højre mod udad, toppen med udad, højre med udad, to top, højre mod udad. Sådan der. Og lad os så se, så skal vi lige have rykket den en enkelt gang. Og så skulle alle kantbrikker her gerne passe i farven med centerbrikken.